ikke Anton Pedersen, det ved jeg nok, og spødt i 1921 på en gård op på Gedebjerg. Det er sådan en højdedrej, der ligger her imellem Sæby og Frederikshavn, nærmest Sæby. Og sådan var det. Og så under krigen i 1943, der boede der 200 tyskere lige på Skovløs. Og så kom de atter derop på det højde, der skulle laves kanonstillinger og barakker og bunkers. Og så gravede de ud til bunkers. Og så sendte de fik en masse, så kom de til os og beslaglog over maskinhus og fyldte op med cement og søv. Og så blev der tyret en masse bredder op på Gedebjerg. Og så siden de kom derop, så skulle der jo vagter op om natten. Og så kom det jo, fik vi besked på, at vi skulle have 12 mand i ulade, og så en undergebrejder op på loftet af værelset. Undergebrejder? En underofficer. Ja. Og det var min mor, jeg mødte her. Min far var død i 39, som 46 år. Hun ringede til sognefruen og sognefruen, men det var ikke noget, jeg ved. Så de kom jo, og der boede en underofficer op på loftet, og så var jeg tømt mad ude i Ullav om natten. Og så gik det og sådan, så i orden af ved mælk, der kommer. Der sad de hen i rårummet, de 11 år, og så sang og råbte og skrev. Og så siden de var færdige med at synge, så riste de mig på en sang og råbte, hey Hitler! Ja, det var rigtigt. Nå, så sad I herude med så var vi mælk. Så kom jeg og spurgte med dem, at jeg ville have et par cigaretter. Ej, her var en tysker. Nå. Der havde en fransk, der havde en fransk, der havde en tysk. Ja. Det var en tysk. Ja. Men så kom jeg hjem der, og der var jeg. Der havde en tysk. Ja. Jamen, det var godt. Så har han undergefejlet. Det hedder jo Josef Speck. Han var på Danzig. Det er sådan en fristad i Polen. Jo. Og han kunne snakke dansk. Mm-hmm. Så spurgte jeg ham efter. Jamen, det var rigtig nok. Jeg var på Elsass i Frankrig. Hitler. Havde I ikke kaldt religion i Elsass? Det havde jeg slet ikke lov til. Men havde jo så meget herinde havde lov til. Ja. Her var høj ved det bytte hjert. Amasvier. Og de var 19, da I gik til sport. Og så de øller om, de er på svag. De er jo lidt med til det der. De gik under jorden, og så kom de med i det franske undergrundsbevægelse, eller frihedsbevægelse. Jo. Ser man. Ja. Men så ham her, så dem her, de lader dem så tage. Nå, og så var ham der, og Josef Beck havde så, der er en til. Og han kom også til, og han kom også derop, og han kunne snakke dansk. Han var på Strasbourg, i Bitte, han var cirkusartist, og han kunne snakke dansk. Jo. Men han bagede nogle flere venner, og han kom jo op til os om aften, som det er med inden han var oppe på vagt for at se at snakke. Og så kom han, for de skulle jo ikke klokken 10, jeg beskrevet. Så kom han på sent hjem i jer, så skovede jeg ham. Så var han jo væk. Mm. Men den anden, hun blev jo så ved at holde op. Ja. Og han var med i sådan en god mellem mig, men det var også, det var utroligt, det var farligt. Det var farligt, det der. Hvis det havde blevet opdaget, havde jeg blevet skudt på omgående, og vi havde blevet interneret, det kan du stå lidt for. Ja. Og han var ikke her engelsk pres. Jo. Men så kom der jo nogle høv her, og så kasserede de hele pladsen op på Gedebjerg, for de kunne se havet på Langtrup. Så blev det hele flyttet til Langtrup. Ja. Og
så flyttede de det hele skidt af derovre, så var vi jo frit for. Og det blev så hentet Petrus herren af, sat om 3-4-5 søren af. Og der var så ovenpå, så det er herren med dem. Og her var jeg, han sat køjer op. Jo. Det var hans arbejde. Jo. Han sat køjer op. Jo. Og så, jamen, og tænkte, at jeg var nu 19 år og boede i fremmedlag. Og så 19, så gik jeg ned i Tredal, vidt i uge herne og lejren, eller der ved Pilt og Graver Hullerøjer, Petersberg. Ja. Sådan er de jo kommet i seng, og så gik jeg dernede og gik ud til os. Ja. Ja. Det var lige sådan en indsats. Ja. Jamen, nej, ved du hvad? Ved du hvad? Siden vi kom til at snakke med dem. Jeg vidste om, det var Danmark, jeg var der. Det var de unge på mig. Nej, det vidste jeg ikke. Og har jeg set havre? Det var første gang, har jeg set havre? Det var inde på næren og så. Jo. Det har jeg aldrig set. Nå. De mærte jo nu her om 30 dage på sted. Så skulle de jo i en anden bataljon, eller en anden del, eller hvad kaldes sådan noget. Ja. Jo. Men ham og Josef Specht på dansen, han fik et lov, så han kunne udnuere ham, for han var så fint til at sætte køjer op. Jo. Derfor blev han god. Jo. Men så kunne han jo risikere at komme til Norge, eller blive sænket, eller komme til bunden, eller så. Det var han heldig. Ja, køjer op. Ja, kunne han eller? Jamen, de bygde jo barakker, og så skulle de have køjer til at lægge. De var sådan 3-4 stykker udenfor og brædder. Ja. Det var det hans arbejde med at gå og lave de køjer. Jo. Det var, her var jeg også, det var jo nok, her var jeg håndværker. Ja, det kunne jeg se. Og det var Josef Specht, der var skyldig, at han blev god der. Ja. Og det skrev jeg til ham her til jul. Og jamen, jeg skrev sådan og sådan noget, jeg skrev jo helt af, at han skulle takke, han har mødt takke Josef Specht for, at det var en skam, at jeg endnu var i kontakt med ham, men det var han jo så ikke, det var jeg med. Og da Arden Hitler havde død, der var han ude ved os, men der var vi gået i seng, så var han indkærte os. Men så kom han næste aften, der så han. Hitler, I står til skud, så. Hitler, I står til skud. Og så kom han eller 15 maj om morgenen, da vi så spiste. Der kom god ned over marken og høver hækket og grinet. Og så kom han i og fik noget kappen. Så, og han var jo, han havde jo vinkler for. Jo. Han var jo udnævnt til. Dem rødt han jo med sig. Ja. Nå jamen, så kom kapitulationen, og så vi på valg til Sjøren. Og vi blev fotograferet ude i havet, det var også. Og Dannebrog, det lå på hækket bag ved os. Jo. Og så rest til Rom, og så fik vi brød lige straks. Og de var gående til grænsen. Nå. De gjorde de jo alt sammen. Ja. De gik jo hjem. Og så siden de kom til grænsen, der blev han sat i tog sammen med en rejer, som en fransk mager. Og så blev han sendt til Paris. Og der var han i 5 uger i karantæne. Nå. Fordi vi havde været godt for, om han her var nazi. Nå. Du står nok. Ja, om han var ven, det tyske mandlige. Ja, om det var på den måde, han havde meldt sig. Det var jo også en dansker, der havde meldt dem for en vild dag. Ja.